I takt med den grønne omstilling bliver vi nødt til at udvikle nye teknologier. Derfor ser jeg et kæmpe potentiale i den her type anlæg, hvor vi tager et affaldsstof som CO2 og omdanner det til fødevareproteiner. Vi har her i Process Engineering fået lov til, i samarbejde med Aarhus Universitet, at lave den her case, som går ud på at omdanne CO2 til proteiner til fødevarer. Projektet startede med nogle laboratorieforsøg nede på et tysk universitet. De har så i samarbejde med Aarhus Universitet kontaktet Process Engineering for at få opskaleret det til et pilotanlæg. Det overordnede formål med pilotanlægget det er at få testet, hvorvidt den her proces også fungerer på en lidt større skala end laboratorieskala. Ja, min opgave i det her projekt det var at lave basic design på deres pilotanlæg, det vil sige at lave nogle kravspecifikationer, nogle designkriterier, vi lavede nogle PED-tegninger og generelt sørge for, at pilotanlægget kommer til at opfylde de krav, som kunden nu engang har. Slutproduktet for det her anlæg det er jo proteiner til fødevarer, og det adskiller sig lidt fra konventionel produktion, fordi at vi tager et restprodukt, et affaldsprodukt. Det bruger vi som en carbonkilde og omdanner til proteiner.